eller kvindecirkel. En kvindecirkel, ja. Absolut. Kom i kvindecirkel. Kom i kvindecirkel. Ja. Ja. Og have et rum, hvor der du kan dele om de her ting, hvor det er, at det ikke bliver vurderet. Altså det synes jeg er det mest unikke cirkelrum, kvindecirkelrum, og det prøver jeg selv at skabe i mine forløb. Det er, og det gør du skide godt. Tak for det. Det er en kæmpe anbefaling. Tak. Men det er så vigtigt, at vi har et rum, hvor det ikke handler om, at vi skal vurdere noget som helst. At man kan komme, og lige meget hvad for en følelse det er, der er præsent, når man kommer, jamen det er okay. Altså, det gør, at man er i dyb sorg, eller man er mega vred, eller dybt frustreret, eller man er totalt udmattet, eller man er glad, selvfølgelig. Men det er alt sammen velkomment, fordi vi ved alle sammen, vi er alle sammen de her følelser. De er alle sammen en del af os. Så der er plads til dem. Ja. Det handler ikke om, at vi skal være et eller andet specielt sted, for at kunne være i en eller anden kvindecirkel. Det handler om, at vi skal være autentiske. Vi skal være der, hvor vi er, i nuet. Ja. Og hvis vi tillader os selv at være der, så forandrer det sig. Ja. Fordi det ved vi. Verden står jo ikke stille. Den drejer rundt hele tiden. Ja. Og tonser rundt ude i universet. Ikke? Så der er ikke noget, der står stille. Nej. Så hvis vi kan læne os tilbage, og netop tillade os selv at sanse, sætte farten lidt ned, så mærker vi nuancerne, så er det også meget nemmere at læne sig endnu mere tilbage og sige, okay, men det her, det kan jeg godt sætte værdi på. Det kan godt være, der ikke er nogen tidligere før mig, der har sat værdi på det i min familie. Men det kan jeg måske godt gøre. Og så sige, men det vil jeg gerne værdsætte, og det vil jeg gerne være om, det vil jeg gerne have noget mere af. Altså jeg er jo selv fuldstændig afhængig af kvindecirkelrum. Ja, det er jeg også blevet. Og har måttet facilitere kvindecirkelrum altså hele året rundt, simpelthen fordi, at det er bare et rum, jeg kan ikke undvære det. Nej. Fordi det er ikke alle ens venner nødvendigvis, som kan rumme. Fordi det er jo ikke mainstream, at man bare er sådan en stor sansevæsen. At man sætter farten ned og går en god tur i skoven, og man bare tager. Altså i alle slags vejr. Eller man går ud og krammer træer. Eller at man fokuserer på selvnydelse. Og er meget glad for at tale om yoni og sådan noget. Ja. Altså det er ikke alle, der kan kapere, at man skal snakke om det. Ja. Altså hvorfor kan det altid handle om yonien, ikke? Ja. Altså jeg kan godt tale om andre ting end yoni, ikke? Så say no. Men det er den der med at have nogle rum, hvor det er, man kan folde sig ud og føle, at det her, det kan rummet godt bære. Ja. Om det så handler om ens sansesystem, eller ens seksualitet, ens følelser, alle ens ubehagelige oplevelser, eller om det handler om, at det stress, man har oplevet på sit arbejde, eller den konflikt, der var i venskabet, eller på hjemmefronten, at nu er det hele koger, ikke? Jamen lige meget hvad det er, så lad os kunne skabe noget rum sammen, hvor det er, at det er okay. Ja. Fordi men det er en del af vores liv, jo. Ja, præcis. Men det er jo også bare, det er jo også, der sker et eller andet, synes jeg også, når man ligesom vælger at melde sig til en kvindecirkel, og ligesom går ind med den intention til rummet, at det, nu er vi her. Ja. Så det kan noget helt andet, som altså, ja, det er en helt anden størrelse, også end de dialoger en til en, jeg har med tætteste veninder. Altså det rum der er noget helt for sig. Og så handler det også om at finde en cirkel med den rigtige kvinde i spidsen. Det vil jeg så gerne sige, fordi altså, jeg har været rundt til meget, og det kræver rigtig meget. Altså det er meget vigtigt, at der ligesom er den rette intention med forløbet og nogle rammer, vi er her under. Sådan at det, altså fordi det værste, synes jeg, det er, når det bliver sådan, altså man skal være sådan terapeutisk på hinandens vegne. Altså det er der mange, der, når jeg siger, at jeg går i kvindecirkel, så er der mange, der straks tror, at det er sådan en eller anden, hvor vi sidder og vender og drejer hver enkelts livssituation. Det er det ikke. Det er hermed afsløret. Det er ikke det, der sker.
Tværtimod, så synes jeg faktisk, at det er ret unikt at opleve det der med, hvordan, jeg skulle til at sige, deling i stilhed. Altså, at man uforstyrret kan få lov at sætte ord på det, der fylder i en. Det er faktisk ret unikt, og det er noget, hvor jeg i hvert fald kan se, jamen, når jeg ikke er i det rum, og ligesom er bevidst, og virkelig i det moment, der er jeg jo helt på dupperne i forhold til rammerne for det, jeg nu er i. Og har ørerne ude, og munden lukket, når det ikke er mig, der deler. Men det har jeg virkelig kunne se i mit øvrige liv. Der skal jeg virkelig nogle gange lige være ops på ikke at falde ind over andres fortællinger. Og samtidig den anden vej, at altså det der med selv at få lov at dele, hvor der bare bliver holdt rum. Og det er jo ikke bare, fordi det er jo virkelig givende og helende og fantastisk. Og selvom nu de cirkler, jeg har været en del af med dig, som facilitator, har været med kvinder i alle aldre og alle livssituationer, så har der altid uden undtagelse været noget i hver enkelts deling, som på en eller anden måde har sat gang i nogle refleksioner, eller en spejling, eller en genkendelse. Og det synes jeg er ret vildt, fordi det kan virke, altså når man går sådan en cirkel rundt, og vi er 6-7 stykker, der skal sige et eller andet om, hvad der lige sker nu. Der kommer vi jo vidt omkring i emner og alt muligt. Så jeg synes, det er ret vildt, at der er, alligevel er så meget fælles fodslag på en eller anden måde. Og det er nemlig ret unikt i de cirkler, du har holdt, som jeg har været så heldig at være med i, at det er virkelig autentisk, reelt. Altså det er ikke et eller andet fluffy ord, eller noget, vi ikke helt går ind for. Det er virkelig noget, der kommer frem i dine cirkler, og som gør, at uanset hvor dårlig en dag jeg selv har, så hanker jeg op i mig selv og kommer ned i cirklen og er med, fordi at det giver så meget. Altså, og der er ingen dømme, eller løftede pegefingre, eller himlene med øjnene, eller et eller andet over noget som helst. Alt kan ligesom være der, og det er ret unikt. Og det er vigtigt også jo at mærke ind i, når man deltager i noget. Ikke igen, det der med matcher det. Fordi det er jo noget, der fylder for mig, det her med, at det skal være autentisk, det skal være ærligt. Så nytter det ikke noget at være med i sådan en diskussionsklub. Så er det ligesom ikke det. Så er der ikke et match. Nej, det er nemlig igen det der med, hvad er det for en intention, man har med at gå i kvindecirkel. Fordi det er jo, altså heldigvis i de sidste 10 år, jeg startede med at lave kvindecirkler for 10 år siden, og der var der ikke vildt meget. Der er heldigvis kommet et kæmpe udvalg af kvindecirkelrum rundt omkring i Danmark. Det er blomstret op, gudskelov. Og det er jo så godt, fordi vi har alle sammen vidt forskellige behov og intentioner med at gå i cirkel. Så der skal være noget til os alle sammen. Og det er det, jeg synes, der er så dejligt og så unikt og så fantastisk. Og glæden ved at se, at det blomstrer op, at der kommer mere og mere af det. Og hvorfor? Fordi vi har behov for det. Vi har behov for de der rum, hvor der vi kan sidde og mærke, her kan vi være fælles om det. At man går i kvindecirkel betyder ikke kun én ting. Men altså det kommer an på, hvad det er, der er fokus på i den kvindecirkel. Hvad er det rammen er? Hvad er det, der er fokus på? Og det er jo meget forskelligt fra facilitator til facilitator, hvad det handler om. Hvad er det, der er vigtigt for den person? Også hvad den baggrund, personen har. Hvad er det for nogle værktøjer, personen har med sig? Så det er alle sammen nogle felt til fundament, som er med til at farve rummet. Helt sikkert. Og så helt klart også de mennesker, der tilmelder sig, er med til også at dele det rum og den skabelse, det er, at man sætter sig sammen i en cirkel. For man kan sige, et er, når jeg sidder og
holder rum og faciliterer et cirkelrum. Men jeg kan jo ikke gøre det uden jer. Nej. Altså, Nej. det forudsætter, at der kommer nogen og sætter sig. Ja. Og er villige til at gå ind i den ramme. Ja. Fordi, Og gå med på øvelserne. Og ikke mindst gå med på øvelserne. Eller at mærke, eller være tro over for sine grænser og sige, men her, der kan jeg mærke, at jeg har brug for at gøre lidt, ikke det helt nøjagtigt det, men måske noget andet. Ja. Og det er jo det, jeg synes også er unikt, at have respekt for den enkeltes vej. Ja. Fordi vi kan sagtens hype en eller anden stemning op, når vi er sammen. Men det, jeg synes, der er så utrolig vigtigt, det er, at vi har alle sammen vidt forskellige sansesystemer. Og hvad der er for intenst eller ikke intenst, er individuelt. Det kan ikke understreges, og udopstegnet både nian på skåret ud pap, og jeg ved ikke hvad. Ja. Det kan ikke blive sagt mere vigtigt, understreget, at vi kan ikke vurdere på andres sansesystem. Så hvis det er, man sidder som deltager i et cirkelrum og føler, at det her det er slet ikke intensivt for mig, så det er det sikkert heller ikke for den næste. Men det kan det sagtens være. Det kan måske være totalt grænseoverskridende for den, der sidder ved siden af. Så det der med at i rummet have respekt for, at vi skal alle sammen kunne være her. Og det betyder, at man kan ikke presse hinanden til, at nu skal du rykke dig et eller andet sted hen. Og det er også derfor, at jeg i min cirkelforløb prioriterer, at hvis der man kan mærke, at den øvelse, jeg kommer til at guide, at man har brug for at gøre måske lidt noget andet. Eller når vi sidder op, og man har brug for at ligge ned, så lægger man sig ned. Jeg er der bare for at invitere. Invitere til, at man kan være med i det rum. Og så kan man være med på den måde, man har brug for. Ud fra, hvor det er, man er henne, og hvad det er, man arbejder med, fordi det er individuelt. Så selvom vi samles i en gruppe, så er vi også individuelle. Men vi skaber et rum sammen. Og så sker der jo noget unikt. Netop som du selv siger, at selvom at aldersgruppen kan være fra ung til gammel og meget, meget spredt, jamen der kan altid være noget, der inspirerer. Det vil næsten gå så langt, som at sige, det er der altid. Altså, det er jeg til gode at opleve i hvert fald, at der ikke er. Altså, men det har jeg også rigtig klogt. Stadigvæk. Og det er bare, der sker bare et løft af stemning og energi i en, af at være i det rum. Det er også det, der er specielt, ikke? At min ting, hvis det var, at vi kunne kopiere det rum med ud i andre dele af vores hverdag. At hvis vi kan tage noget af den kraft, det der ikke-vurderende rum med ind i vores hverdag, og anvende noget af det, når det er, vi forbinder os med andre mennesker, når vi kommunikerer med andre mennesker, når det er, vi skal have noget til at lykkes. Men man kan sagtens sætte den energi med sig. Den behøver ikke kun være der, når det er, vi mødes i cirkelrummet. Men det er svært, fordi vi er så indgroet i vores vaner og vores rutiner, at det er en udfordring. Men det kan man jo sætte igen en intention om, ikke? At man kan arbejde med, hvordan kan jeg få det her til at brede sig som ringe i vandet ud til andre dele af mit liv. Fordi det kan godt lade sig gøre. Det skal bare igennem en masse rutinelag. Man er nødt til at kigge på, om det her det er noget, jeg plejer at gøre. Og måske, som du selv det der med, når man taler med nogen, jamen, kan man selv give plads til, at den anden kan fortælle, uden at blive vurderet. Selvom det ikke er i kvinderummet. Og kan man bede om, hvis det er, at man taler med nogen, kunne du lige lytte til mig? Jeg har ikke brug for, at du skal vurdere på det. Jeg har bare brug for, at du kommer med dine ører. Kan vi gøre det? Kan vi gøre det? Kan vi prøve det? Det er måske ikke i alle situationer, man kan det, men arbejdsrelaterede situationer. Så kan jeg se, kan jeg lige uden vurdering. Men der er nogle potentialer fra kvinderummet, hvor der er et kvindecirkelrummet, hvor der er, vi kan få det med ud i vores hverdag. Ikke kun øvelserne, som man laver, og noget af selvnydelsesopgaverne, cirkel og sådan noget. Også det der rum, som vi skaber sammen. Måden at være sammen på egentlig. Og man kan sige, at der har været en periode i opblomstringen af den feminine energi, kan man